Jeg starter. Okay. Yes. Rigtig hjertelig velkommen. I dag der skal vi have om den bestemte artikel, eller ubestemte artikel, for en navnord i engelsk. Og vi har taget et udgangspunkt i ordet elephant, og her er det så vigtigt, at vi skal afgøre, om det hedder an eller a elephant. Og den korrekte er rent faktisk an elephant. Og i det her tilfælde kan man nemt lokkes til at tro, at reglen gælder, at det hedder an, når det er en vokal, der er det første bogstav i ordet, og a, når det er en konsonant, som for eksempel a, lawyer, for eksempel. Det er forkert sted, er det ikke? Nej, det er også lige meget. Men reglen er faktisk slet ikke så nem at fokusere på, fordi hvis vi har et andet ord, som for eksempel unicorn, så vil vi ud fra, hvad vi snakkede om før, være tilbøjelige til at tro, det hed an unicorn, fordi at det er et u, der er det første bogstav i ordet. Men her er det vigtigt, at vi har fokus på, at det hedder a unicorn, fordi lyden i u'et bliver til en konsonantlyd. Så det vi skal være opmærksom på, når vi har at gøre med de her artikler, er, at det altså er the sound, som vi har med at gøre i det første bogstav i ordet.